Så er vi på vej fra 9. og på vej mod bed. Vi har lige et par stop, men vi er på vej. Det behøver sikkert være fladt for at lave marker i hvert fald. Nej. Træt skat. Aha. Og prøve at sidde og sove i et sæde fra klokken 10 minutter i 12 til klokken 6 om morgenen, og så indvære at prøve at sove på et gulv, der er krasset, som jeg ved ikke hvad. Næste gang er der sengen, skat. Ja, sengen. Sengen. Ja. Det var en hård tur. Ja. Men det er en oplevelse. Ja, det må man sige.